Hej og velkommen. Mit navn er Holst. Og i dag skal vi snakke om en ting, som måske godt kan være et lille smule tabuagtigt for nogle fyre. Og især større fyre som mig. Hvis I ikke allerede har gættet det, så handler det her i dag om tøj og stil til fyre i min størrelse. Jeg ved jo ikke så meget om tøj og stil til fyre i min størrelse. Men her i Valby, der ligger faktisk en butik, der hedder Store Robot. De har alt og ved alt omkring tøj til store fyre. Jeg har faktisk lavet en aftale med en, der hedder Mads, som arbejder i Store Robot, om at vi skal forbi ham og snakke med ham om tøj og stil til min størrelse, og prøve noget af det tøj, som han kan finde til mig. Så afsted til Store Robot. Det her, det er jo så Store Robot-butikken. Og døren, det er der. Og ham, der så skal guide os, det er Mads. Og jeg kan se, at Madsen står lige her. Hej, Mads. Hej. Velkommen til. Jamen, kan du ikke forklare lidt om dig selv? Jo, jeg hedder Mads, og jeg arbejder her i Store Robot i 2 år. Og jeg er uddannet i herretøj. Hvad er det første, vi skal starte med? Jamen, jeg tænker, det første, vi gør, det er lige at tage målet på dig. Det første, jeg gør, det er at måle dig til, hvilken bukser du skal bruge. Så det tager jeg rundt om livet. Så kan jeg jo mærke og se, hvor du sætter dine bukser normalt. Stram lidt smule til. For du har jo selvfølgelig jeans og trøje på udover. Ja, nemlig. Det ligger et par centimeter til. 128. Ja. Så det andet jeg gør, så løfter du lige løfter armen lidt. Ja. Så måler jeg rundt om brystet. Og det er vigtigt, at når man måler, så ligger man lige et par centimeter til. For der skal jo også være plads, når man sidder ned. Jo. Ja, nemlig. Ja. Så den måler jeg til 142. Skal vi kigge på noget tøj? Det synes jeg, vi skal. Fantastisk. Godt. Jamen, synes vi skal starte med at kigge på et par smart jeans. Og så til sådan en par smart jeans der, der kunne man jo tage en t-shirt med noget print på. Og så en hættetrøje, der stadigvæk er smart med lidt detaljer. Og hvorfor vil du lige starte med det? Jamen det gør jeg, fordi at, jeg kan jo se, at du er en ung fyr. Så jeg synes, vi skal holde os i det sådan lidt casual, men stadigvæk pæne. Og man kan sige, i dag er det jo helt legitimt at komme til en fest i lidt smart tøj. Men, skal vi ikke bare prøve at se, hvordan det ser ud, når jeg får det på? Det synes jeg. Nå, jamen så lad os lige prøve det her. Så. Det ser da meget godt ud. Hvis nu at man skulle have noget andet end den her trøje her, ja. Kunne du så forestille dig noget andet? Det kan du tro. En vest. En vest? Ja. Okay. Og den er jo god hele året rundt. Ja. Der kan man jo så bare selv justere, hvis det er køligt udenfor. Så tager man lidt tykkere trøje på. Og hvis det er bare for at tage en vind, så kan man bare fløjes med en t-shirt på. Hvordan er det ledet sådan med mærker? Fordi at nu tænker jeg, det er jo ikke alle tøjmærker, som har tøj i store nok størrelser til store mennesker. Hvordan er det ledet med det? Jamen der bruger vi nogen, der hedder Duke London, som vi køber i England. Ja. Og så har vi noget, der hedder Tau, som vi køber i Tyskland. Og så har vi noget, der hedder Allsize, som er et dansk firma. Men alle de mærker kan man jo se herinde i butikken, så hvis man gerne vil, så enten så kan man gå på jeres hjemmeside, eller så kan man se dem her i butikken. Det er rigtigt. Jamen, skal jeg ikke lige klæde om, og så har jeg faktisk et spørgsmål til dig lige om lidt, når jeg er klædt om. Skal vi ikke sige det? Det synes jeg. Fantastisk. Jamen, det passer jo meget fint. Hvad nu, hvis man alligevel også sådan skulle til en, for eksempel et bryllup? Hvad vil du så guide en til at tage på? Det er jo det ved et bryllup, så må man godt være lidt pænere i tøjet. Så går det ikke, man kommer i en sweatshirt. Nej. Men jeg synes stadigvæk, at man kunne tage et par smarte jeans på. Som de for eksempel var der. Ja. En skjorte på. Pæn, lyseblå skjorte. Det er jo vigtigt, at man skal til store fester i sit liv. Bryllup, barndåb, konfirmation, at man stadigvæk tænker over, at tøjet er noget, der skulle kunne bruges bagefter, og man ikke kun køber tøj til én given lejlighed. Og så vil jeg smide en smart blæser på. Fantastisk. Jamen, skal vi prøve det her med blæseren og skjorten og det? Det synes jeg. Yes. Jamen, så prøver jeg det. Mads, kan jeg ikke lige lukke dig til at holde den her for mig? Det kan du tro. Fantastisk. Så. Sådan der.
Hvad er der sådan noget med nogle fif, man skal kende ved sådan noget jakkesæt? Ja, det vigtigste det er faktisk, at den ikke sidder og trækker her på brystet. Ja. Og det gør den jo ikke. Den falder jo pænt lige nøjagtigt ned. Når den sidder og trukker, så er den bare ligesom en indikation på, at jakken er for lille. Og så lukker man heller aldrig ned og knap. Nej, okay, det var jeg lige ved at gøre. Ja, det er simpelthen strengt forbudt. Okay. Så kom jeg til at tænke på noget. Nu er de her bukser jo ret store, ikke? Nu når jeg skal købe de her bukser, ikke? Hvad, har I mulighed for at sy dem op, eller? Det tror vi har. Hvis du træder et lille skridt ud, så er det jeg gør. Jeg simpelthen bare bukker op. Så tager jeg lige en nål, sætter i. Og så ved skraren præcis, hvor hun skal klippe af. Okay. Men det er jo fantastisk. Så kom jeg til at tænke på en anden ting. Det var jo, at nu handler det her jo meget om stil og sådan noget. Vil du sige, at det der hitter mest er det her sæt, eller det sæt, jeg prøvede før? Altså, det med at sige et sæt, der hitter, det handler om lejlighed. Altså, hvad skal du bruge det til? Og så handler det meget om din alder og din generelle udstråling. Sådan et sæt der, det vil hitte til dig, til et bryllup. Ja. Eller en barndom, eller en anden stor begivenhed. Hvor det andet sæt, du prøvede, det vil hitte til hverdag, arbejde, forskellige dagligdags ting. Ja, det er jo fantastisk det her. Nu skal du være helt ærlig, ikke? Ser jeg tyk ud i det her? Vi sælger ikke tøj, der får dig til at se mindre ud. Okay. Det er der ikke nogen, der gør. Men vi sælger tøj, der passer, og vi sælger tøj, der ser smart ud og sidder rigtig pænt på dig. Jeg klæder lige om til mit normale tøj, og så kan vi lige finde ud af, hvad vi så gør. Ja. Omkring betaling og sådan nogle ting. Det synes jeg. Fantastisk. Godt. Jamen, jeg klæder lige om. Ja, tak. Så. Ja, men det var så de to sæt. Og nu skal jeg hen og betale. Nu snakker du om, at du havde sådan et system eller medlemskort eller sådan noget. Hvad er det for noget? Det kan du tro. Jeg har lavet sådan en kundeklubkort til dig. Ja. Så det skal du bare vise hver gang du handler, og det kan du også bruge på vores hjemmeside. Så optjener du point, og de point kan du gå ind og bruge på værdibeviser, elektronik, oplevelser. Der er mange forskellige ting. Og så kommer jeg tilbage til jer lige om lidt, når jeg har fået pakket det hele ned. Så er jeg taget pakket, og jeg har fået mit klubkort her, så det lægger jeg bare lige ned i her. Og sådan der. Ja, men skal jeg lige have det i baglommen. Mads, tusind tak for den her gang. Det er mig, der takker. Og så må du have en rigtig god dag. Og det må du også takke lige måde. Tak skal du have. Hej, hej. Hej. Det var så butikken Stor Robert, som ligger herinde i Valby. Og jamen, det er jo helt fantastisk, at der er sådan nogle steder, hvor altså nogen som mig og sådan nogen måske som jer, kan gå ind og så se, hvad der er tøj. Og så er jeg tilbage fra Stor Robert, og jeg synes jo, det har været en helt fantastisk tur. Jeg håber virkelig, at I også synes, at det har været fantastisk at se noget af alt det tøj, de har. Jeg ved godt, der kun var to sæt, og så en lækker vest. Men jeg er i hvert fald godt tilfreds med den her tur. Jeg kan virkelig godt anbefale, at I tager en tur ind til Stor Robert, eller bare tjekker deres hjemmeside ud. Der er et link i beskrivelsen til deres hjemmeside. Og så håber jeg, at I er blevet klogere på det omkring tøj og stil til fyre i min størrelse. For der er ikke så mange, der er mange store kvindebutikker, men der er ikke så mange store fyrebutikker. Hvis I tror, at I har en ven eller en bror eller for eksempel en søn, som kunne have gavn af at se den her, jamen så del den her video, eller så bare generelt del den, fordi at jo mere I kan komme ud med mit koncept, jo mere kan jeg ligesom snakke om nogle emner og få noget feedback. Jeg kunne godt tænke mig, at I skrev lige hurtigt, hvad I synes om videoen. Ikke at det skal være den lange, bare skrive den var god, eller skrive det her, det kunne jeg godt lide, for det hjælper mig til at gøre mine videoer bedre, eller bare et linje, hvor du synes, det var godt. Men husk at dele den her video, del den, fordel den her ud til alle dem, du tror, at den kunne gavne, eller bare del den generelt, fordi at jo mere vi kan få den ud, jo mere kan vi snakke om det her, og jo mindre et tabu bliver det. Derudover, så husk, at I skal like videoen, hvis I godt kunne lide den. Og hvis I ikke kunne lide den, så giv den et dislike, men så husk at skrive ned i kommentarfeltet, hvorfor I ikke kunne lide den. Det gør, at jeg bliver bedre til mine videoer. Og hvis I ikke allerede gjorde det, så abonner på min kanal. Mit navn er Holst, og vi ses!